er en jægervideo. Det der viser, hvordan man skal sidde, når man skal være jæger. Jeg må hoppe ned. Skød du den? Nej. Skal du så ned og hente den? Du har en dejlig mave, har du. Løb! Løb! Fang den! Hold kæft, man. Kan du ikke fange den? Skal vi hjem og have kaffe? Skal vi have noget kaffe? En god kop kaffe. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. Ja, det kunne jeg også. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. I'm a real hunter. Yes, you are. Den er ikke færdig, Emil. Film er ikke... Vi skal hjem og drikke kaffe og se filmen, skal vi? Vi skal hjem og drikke kaffe. Ligesom i de gamle dage. Jeg var en lille spædbarn. Og min mor hun sagde, Emil, du skal hænges med en pose penge. Og katten ned og stege. Så kan vi få noget med. Fordi jeg er en lille kæling, der ikke har fået noget vælling. Du kan det er skideskægt i bonbon, Dan. Ja, det troede jeg også. Er det en kat, jeg kan se? Jeg har lige fået en besked. Hvorhen? Hold op, man skal næsten ikke røre ved den. Hvorhen? Hvorhen? Nej. De er morsomme, de flyver. De er morsomme, er det. Det kaldes ultranær. Nu er det så nær, så de overhovedet kan blive. Seriøst? Seriøst? Jeg fucker nice. Jordskæld! Der er jordskæld! Emil, hvad er det, man gør, når der er jordskæld? Skider i bukserne. Nej, så skal man søge under bord. Under bord. Skål der hjem. Ja, så skal vi hjem. Så skal vi hjem under bordet, fordi der er jordskæld. Ja. Eller var det en atombombe, man skal søge under bordet? Det kan jeg da ude. Nej, en atombombe. Nej, en atombombe, hvis den er i nærheden. Så skal du sætte den i et køleskab. Er det rigtigt? Det er ikke engang løgn. Sæt den ind i en fryser eller et køleskab. Fordi den er rigtig godt bygget. Nej, men fordi den bliver varm, og køleskabet det er koldt. Fordi så sker der nemlig ikke noget med en. Har du fået noget på røven, Emil? Jeg har fået et. Ej, det er ikke godt. Det er altså ikke godt. Din røv er helt beskidt, Emil. Den klør jo, for fanden. Bliver det godt, når vi skal ind og drikke kaffe i broen, så se en ordentlig film i aften? Skal vi bare gå ind på en bar og sige, hvad skal det være? Jeg har 2 kaffe med mokka. Kaffe, mokka, kaffe. Ej, det er en sommerfugl. Det er faktisk rigtig flot på den her tid. Hvis man skiller det op, så kan man få sommer, imens der er en fugl, der synger. Pip, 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 pip. Og det er morsomt. Kan jeg komme herind, men jeg er pimpet. Røg ned i vandpytten. Nej, jeg troede lige var. Troede du nok lige var, det er fordi du er dum. På vej igen. Og så hvis man gør sådan her, så lige pludselig loko. Loko. Lingelingeling. Ling. Up to ting. Bling. Jeg er pissetør. Det der kaldes nær. Nu går vi hjem, Mokka. Det gør vi. Det er episoden. Det er dejligt. Nu går vi hjem, Mokka. Det er morsomt. Er det godt at være jæger, Emil? Er det godt at være hunter? Det er en god smagsprøve på livet.
Det er bøg. Nej, det er hæk. Nej, det er bøg. Nej, det er hæk. Nej, det er bøg. Nej. Nej, det her er et eksemplar for hæk. Hæk. What the heck? What the heck? What the fuck? Ja, det er bøg. Det er sådan en træls eftersmag, synes jeg. Det er bøg. Der er nogle nye nogen her. Det må hæk. Det må være hæk. Her. Hæk. Du kan prøv at tjekke. Det er hæk. Prøv lige at lugte til. Er det hæk? Det er hæk. Og I skal bare kigge, så skal I lugte rigtig godt. Så kan I nemlig lugte til det. Prøv at lugte til det. Ja, de lugter. Nu, du den, der ser videoen, de lugter til det. Grønkål. Dem må man ikke træde på. De er faktisk rigtig. Du kan faktisk tjene millioner på dem, hvis det er, de ikke er. Og man kan faktisk også spise dem. Det var en håndgranat. Nå ja. Hvor landte den? Der. Jeg tror, vi dør nu. Dør vi nu? Ja. Så døde vi.